Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, velkommen til endnu en ny serie, jeg vil starte på min kanal, som altså er ikke rigtig sådan fast serie, der kommer til at køre, det er bare noget, jeg laver sådan fra tid til anden, når jeg føler for det. Det er altså en squad builder serie, som I kan se her, og serien den hedder, som I kan se på titlen også, Budget Builders. Det er jo egentlig, altså som I kan høre på det, det er, vi bygger billige trupper, altså til et vist budget, og så viser jeg det frem til jer. Og her har jeg altså mit allerførste hold, jeg vil vise frem til jer. Og det her er indtil videre det bedste hold, jeg har brugt i FIFA 17. Og jeg tænkte, ved I hvad? Hvorfor ikke bare starte serien ud med sådan en fantastisk hold, som vi har her? Så skal vi ikke bare komme direkte i gang. Vi kører altså med en 4-1-2-1-2 formation, hvor vi på målmandsposten først har Jan Sommer. Jeg sætter lige hele forsvaret også ind, og så fortæller jeg lige om det bagefter hurtigt. Vi har... hvad hedder han, Abraham der, og Papadopoulos der, og sidst men ikke mindst har vi Holbæs venstre bak. Vi kan se vores bak, eller vores bagerste kæde her, med målmand selvfølgelig også på Sommer. Ved mange af jer nok godt, hvor vild han var for mig i de første par episoder af Ultimate Team projektet. Han har været lige så god her, han er fantastisk for mig, står utrolig utrolig godt. Det skal dog siges, at han er ikke med lige i de her clips, jeg har at vise, fordi helt til at starte med, der havde jeg ikke coins til Sommer, selvom han er blevet meget billigere nu og så videre selvfølgelig. Så dengang så brugte jeg bagmand, den tyske målmand, at sætte ind, og det er fuldstændig, altså du kan bruge hvilken som helst Bundesliga målmand at sætte ind. Jeg opgraderede selvfølgelig bare til Sommer, fordi han er sindssyg, og det har han også været for mig, siden jeg opgraderede ham. Brusinski, her kan du også gå med enten ham, eller du kan også gå med Weiser, hvis du har lyst. Hvilken som helst tysk højreback fra Bundesligaen i hvert fald. Brusinski er utrolig god, hurtig. Hvad hedder det, faktisk okay stærk også. Han var god til at skubbe folk af bolden, fint til at drible og så videre. Han stats er ikke fuldstændig vanvittig, men de er fine. Abraham og Papadopoulos inde på midten. Abraham er så hurtig, I forstår det virkelig ikke. Altså in-game, han henter alle angriber. Det er utroligt. Og hvis, og det er sådan lidt, de er et godt samarbejde det her. Fordi Abraham har ikke så meget fysik, det er Papadopoulos. Abraham har meget pace, det er Papadopoulos ikke. Så det vil sige, enten så henter Abraham den, og hvis han ikke, hvis han har hentet dem, men ikke kan skubbe den af bolden, så kommer Papadopoulos så og skubber manden i stedet for, fordi han er sindssygt stærk. Utrolig, utrolig god to centerbacks, vi har her. De kan i hvert fald meget anbefales. Det samme kan jeg også med Holbæs, også en spiller, jeg bruger i min Watford-karriere-mode. Venstrebacken her har fine stats, det er slet ikke dem. Stille og roligt, fint spiller. Du kan også bruge ham, hvis du vil have et eller andet billigt Premier League-hold, altså. Der har han sgu også god her på venstrebacken. Jeg kan anbefale ham i hvert fald. Videre til midtbanen, hvor vi først på CDM har Vogt. Jeg er ikke helt sikker, hvordan man udtaler det. Gud fra, det er Vogt. Højre midten har vi Lukas Podolski, Lukas Podolski, en lidt anderledes spiller. På venstre midten kører vi med Ashley Young. Og på offensiv midten kører vi godt nok med en, der ikke er offensiv midt, men som er CF. Og det er altså Kevin Volland fra Bayer Leverkusen. Først og fremmest fucked. Jeg forventede ikke så meget af ham. 76 vil han være, altså fin stats, meget decent. Og han gjorde det sgu fint nok for mig, det er slet ikke det. God at have dernede. Selvfølgelig kan man, jeg ved ikke om, du kan faktisk have en hvilken som helst tysk CDM fra Bundesligaen, hvis du har lyst. Så du kan altid altså udskifte ham med en eller anden meget bedre, hvis du har lyst. Men fuck, gjorde det ganske fornuftigt for mig. Podolski var også overraskende god. Faktisk hans stats er ikke så vilde, men det er faktisk mest fordi, at jeg har skiftet ham ind til sidst i mange af mine kamp. Sådan var der manglet 5 minutter eller sådan noget der. Så hvis du nu tager sådan en halvdel af kampen, f.eks. 10 kampe, 5 mål, 2 assist, cirka, er det, jeg sådan rigtig har spillet med ham. Og der har han gjort det fantastisk. Godt nok ikke så pacey, og det er lidt problemet også det der med at have en kantspiller, der ikke er så god til, eller der, altså der ikke har 80 stjerner finder. Det kan være lidt problematisk, men han gjorde det faktisk rigtig, rigtig fint for mig, Lukas Podolski. Han kan anbefales. Det samme kan Ashley Young faktisk også. Han har mistet meget af sin pace, men han er utrolig god at have ude på venstrebenet. Også fordi han har høj, høj work rate, så han løber altid med hjem igen. Hvilket er fint nok information, hvor din kanter sådan er lidt mere defensiv faktisk. Han var rigtig god for mig, Ashley Young. Og igen, du skal også tage nogle af kampene fra ham, fordi han også er blevet skiftet ind til sidst. Det er faktisk de fleste spillere i truppen her, er blevet skiftet ind sådan til sidst i kampene. Ashley Young gjorde det utroligt godt for mig også. Og selvfølgelig Kevin Volland. Han har været fantastisk for mig. Vi kan se statsene her. Høj, høj work rate for det første. Det er måske lidt et problem nogle gange, fordi han står meget langt tilbage nogle gange. Det kan også være godt, hvis du kører et kontraangreb, så er han altid klar til at modtage bolden. Han føles også meget hurtigere end 79 pace, og meget hurtigere eller meget bedre til at drible end 79 dribling. Jeg ved ikke helt,
Han er også utrolig høj physical, hvilket altså han er god, virkelig, virkelig, virkelig god allround. Godt spark udefra, ligger op til mange mål, som I kan se os. Altså, det er nok en af de bedste spillere på holdet, Volland, og ham kan jeg i hvert fald anbefale på det groveste. Og sidst men ikke mindst, har vi altså de to angriber. I havde nok gættet den ene af dem. Faktisk begge to har I nok gættet. Mest af alt fordi det er i thumbnailen. Men okay. Det kom jeg faktisk i tanke om nu. Nå, anyways. Marcus Rashford op på angriberpladsen. 30 kampe, 26 mål, 6 assists. Det er en fantastisk rekord. Og vi har altså også Werner 18 kampe, 12 mål, 7 assists. Dog selvfølgelig mindre end de der 18 kampe. Jeg ved ikke helt, hvor meget vi er nede på. Måske 12 eller sådan noget. Fantastiske stats. Werner. Nok en af de bedste angriber, du kan finde derude. Utrolig hurtig, faktisk meget, meget mere end 62 physical følelse, som om også hans dribling hjælper ham utrolig meget. Hvad hedder det, med hans pace selvfølgelig. Har også vundet utrolig mange hovedstøvler for mig, godt nok fordi hovedstøvler måske er lidt OP i år, men han har gjort det utrolig godt for mig, Werner. Nok en af de bedste angriber, du kan finde, og det samme er Marcus Rashford, altså også vi kan se hans stats her igen selvfølgelig. Utrolig, utrolig god at have. Rigtig vigtigt også, fordi han er så utrolig hurtig, når du kører kontra, og har de her to op foran Rashford og Werner, de sætter alle forsvarsspillere af, ligegyldigt hvad. Rashford er nok den bedste angriber, jeg indtil videre har spillet med i Ultimate Team. Det vil jeg faktisk sige ærligt talt. Så det konkluderer altså holdet. Vi kan se det her. Jeg kan ikke huske helt præcis, hvor meget det koster, fordi jeg har købt det for noget tid siden, hvor mange af spillerne var meget, meget dyrere, end det er nu. Jeg kan lige skrive det i beskrivelsen eller sådan noget, hvis det er, hvor meget holdet koster i hvert fald. Ellers så spørg om det nede i kommentaren, så skal jeg nok svare jer med det selvfølgelig. Men det her, det er altså holdet, som I kan se. Nok, som sagt, det bedste hold, jeg har spillet med indtil videre i Ultimate Team. Utrolig, utrolig godt. Jeg kan virkelig, virkelig anbefale i hvert fald. Men det var som sagt det for den her squadballer her. Som altid, som I ved, så er der altså nogle klip her, der kommer efter med musik over, hvor vi kan se alle de mål, jeg har scoret med holdet selvfølgelig. Hvis I har lyst til at blive her på videoen og se dem, så skal I være velkommen til det i hvert fald. Jeg lover jer, der er nogle gode mål ind imellem i hvert fald, så det kan I glæde jer til, hvis I har lyst til at se dem selvfølgelig. Udover det, så er der altså ikke rigtig at sige, at tusind tak fordi I er med alle sammen. Det er det konkluderer altså episode 1 af Budget Builders. Og hvornår næste episode bliver udkommer, jeg kan ikke svare på det. Det kommer bare, når jeg føler for det, hvis jeg lige pludselig har et eller andet vildt hold. I kan eventuelt komme nogle forslag ned i kommentaren. For eksempel skrive, kan du bygge et hold til 50k med Draxler på? Eller sådan noget i den stil for eksempel. Kommer nogle forslag, så kan det være, at jeg prøver at bygge nogle hold ud for det i hvert fald. Og vise jer det, hvis holdet er godt nok. Men igen, udover det, så er der sikkert rigtig at sige, at tusind tak fordi I er med alle sammen. Husk selvfølgelig altid at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe til mere. Og vi ses! We'll be right back.